styrke, mod, frygtløshed. Det er det, der var Krans gave til vort folk. Men først og fremmest er det Krans blod, der gør vi barbarer, er de største krigere i hele Metalonien. Fucking barbarerne. Når man går på togt, gælder det mere om at have store nosser frem for overarme. Når først har fattet det, så er det ikke noget problem at gå på togt og knuse fjenden. Hvad fanden er nu det? Lov mig, at du vil redde de andre. Hvad? Lov mig det! Dags, Alibert, Skjæl, det er skide hyggeligt at følges med dig. Jeg har to regler på den her tur. Et, det her er ikke et top. Og to, hvis vi ser noget, der bare har den mindste smule med noget top-agtigt at gøre, så får vi en stor bue udenom. Hvad gjorde du? Jeg aner det ikke. Det er Amazoner. Vi elvere behøver ingen tøv. Hey, Elrik. Hvad siger du til en lille dans? Babes, nasser og muskler i 3D. For hele familien. Åh, det er da god, mand. Lad mig penetrere din aura. Hvad? Hvor man nu er kærlig.